Jeg kan ikke anbefale nogen at sende deres børn til Bindernæs. Klagerne vælter ind over Bindernæs Efterskole ved Rødby. 57 forældre har underskrevet et brev, der omhandler både mobning og manglende undervisning. Der er mange, der har mistet troen på dem selv, mistet troen på, at de kan klare en ungdomsuddannelse. God aften og velkommen til de regionale nyheder, hvor vi begynder med historien om Bindernæs Efterskole ved Rødby. Skolen bliver udsat for hård kritik af 57 forældre, som alle har underskrevet et 7 sider langt klagebrev. I brevet bliver der berettet om både mangelfuld undervisning, mobning blandt eleverne, mangel på støtte til sårbare unge og et lavt pædagogisk niveau med en hård tone fra lærerne. Brevet er blevet sendt til både ledelsen og bestyrelsen. Forældrene beskylder skolen for direkte at nedbryde deres børn. Birne Bæk er skuffet over Bindernæs Efterskole. Jeg sender en pige afsted fuld af selvtillid. Altså hun tror, hun er Guds gave til verden. Og så får jeg en pige tilbage, der ikke tror, hun kan gennemføre en uddannelse. Dårlig ledelse, lavt fagligt niveau, mobning og mangelfuld undervisning. Forældre rækker nu en skarp kritik mod Bindernæs Efterskole ved Rødby. Jeg kan ikke anbefale nogen at sende deres børn til Bindernæs. 57 forældre, heraf 52 familier, har skrevet en 7 sider lang klage til skolens ledelse. Her redegør de for en lang række punkter, hvor de mener, skolen har fejlet. Især over for børn med faglige udfordringer. Det er noget af det, som bekymrer mig allermest, og noget af det, som jeg synes er allermest alvorligt ved den her klage. Det er det her med, at skolen har en profil, hvor de slår sig op på at kunne håndtere sårbare unge. Og i praksis så sker der det, at de bliver mødt med ingen omsorg, ingen forståelse, ingen kompetencer, intet overskud. Bindernæs Efterskole er oprettet af arbejderbevægelsen og har blandt andet fællesskaber og udvikling i gensidig respekt som kerneværdier. Men det mener forældrene ikke. Vi mener, at skolen bryder de unge ned mere end bygger dem op. Det har haft nogle store personlige konsekvenser for mange af de unge, der har været igennem på Bindernæs Efterskole. Der er mange, der har mistet troen på dem selv, mistet troen på, at de kan klare en ungdomsuddannelse. Forstander på efterskolen, Finn Pedersen, har lyttet til kritikken, men mener også, at forældrene måske har en anden opfattelse af, hvad en efterskole skal tilbyde. Det er jo naturligvis en hård kritik, som vi jo lytter til og tager til efterretning. Der må vi jo nok bare konstatere, at forældres forventninger, det ændrer sig jo markant i disse år. Så jeg tænker måske, at det bunder i en forskellig opfattelse af, hvad der er nedbrydning og hvad der er dannelse. Forstanderen mener, at forældrene også skal acceptere, at livet ikke altid er let for de unge. Så skal man som forældre også være klar på, at det må møde noget modgang. Det skal ikke være en dans på roser. Det vigtigste for os, det er dannelsesperspektivet. Og dannelse, det kommer jo, når man vender modgang til noget godt. Det værste ting, jeg har oplevet på efterskolen, det er nok helt klart at få at vide, at man ikke er god nok, eller man ikke bliver til andet end en kontanthjælpsmodtager. Min faglighed er ikke blevet holdt ved lige, og den er heller ikke forhøjet. Den er faktisk faldet ned. Jeg har gået fra at få 7, 4 og 10 og sådan noget, til at få 00 og 02. Kritikken har sat gang i en proces på Bindernæs Efterskole. Ja, jeg må nok sige, at de opgaver, som vi har påtaget os, er måske mere, end vi har kunnet magte. Og det er jo så set i lyset af, at vi har jo nogle elever, som har nogle en særlig tilgang til det at gå i skole. Og dem har vi måske fået for mange af. Kritikken har også fået ledelsen til at etablere en forældregruppe, som skal se nærmere på problemerne.